Hjertelig velkommen. I dag står den på old school styrketræning. Altså de helt klassiske basisøvelser, der styrker de helt store muskelgrupper. Ikke sådan alle mulige kreative udfoldelser. Til gengæld skal vi starte med at varme op, som vi ofte gør. Og så skal du finde noget vægt. Du skal finde noget måtte. Et eller andet, det hører også til det klassiske. Okay, så old school styrketræning, om man så at sige, er på menuen i dag. Vi skal varme kroppen op. Det bliver aldrig helt old school. Eller måske gør det netop, det ved jeg ikke. Men som I kan se, så er jeg tilbage her i Kristuskirkens omgivelser efter en skøn rejse. Så nu kører jeg lidt mere normale videoer det kommende stykke tid. Og så ser vi, hvad der kommer til at ske fremover. Du svinger armene rundt og får lidt gang i dit bentøj. Og lad benene fortsætte. Armene herop, træk dem ud som sådan en UFO. Ud til siderne. Så du trækker altså skulderbladene sammen her bagpå. Og benene er jo med bare lige for at få lidt gang i det hele på en gang. 4, 3, 2. Og en, der er intet mere old school end step touch, så nu går jeg lige herover, hvor jeg har lidt plads. Du træder fra side til side sådan der, og jeg trækker med armene. Det er for mig old school. Så step du frem og tilbage. Og jeg har undervist i hold i styrketræning. I hvert fald 12 år efterhånden. Så det er faktisk blevet til en del. Det havde jeg ikke lige set stod skrevet i stjernerne, eller hvad man siger, da jeg tog min sociologiuddannelse på Københavns Universitet. Nej, jeg skulle bøje knæet. Og der slet ikke, jeg skulle begynde med alt muligt yoga, men sådan er det jo, at livet nogle gange bevæger sig i en retning. Så man tænkte, nå, ja så. Jeg skal over hoppe, hvis du har det i dig. Bliv med at trække armene. Bagdelen og hælen godt samlet. 4, 3, 2. Stopper op, så svinger du armene fra side til side. Tempoet sætter du selv. Ja, stryger lige lidt tættere på, da jeg utrolig gerne vil høre musikken. Det vil du sikkert også. Så nu kan jeg høre noget. Yay! Og man skal altså ikke undervurdere musikkens indflydelse i træning. Så de videoer, jeg for eksempel har lavet fra Thailand, hvis du ser dem, så sæt noget musik på derhjemme. Og giv det lidt, lad det give dig energi. Yes! Stopper op der, går ind og begynder at spurte, så hurtigt benbevægelser, armene bokser med frem. Og boks. Yes. Sådan. Og så kan vi lige løbe lidt bredt med benene, så for afstand her. Det gør jeg faktisk mest bare, fordi det er lidt fjollet. Det hele ryster lidt. 4, 3, 2, og spurt normalt ind over målstregen. 100 meter løbet, vi er på 50. 60, spurt. 70. 80. 90, kan I se målstregen? Vi kaster os ind over den, sådan der. Fantastisk. Klar til at squatte. Tag den lidt ud af. Sæt dig ned, starter vi der. Og op. Og vi kan lige så godt få armene med. Så svinger armene op og ned her. Det kan godt være, at vi nogle gange gør det omvendt med armene, men nu gør vi det på den her måde. Lige nu. Så jeg håber, at du får spændt forneden. Kommer ned i dybden. Vi tager 4 nu. 3. Lille spænding i maven. Knæ og tær samme vej. Som altid. Det er old school. Håndledene rundt. Old school. Kan vi diskutere, om planken er. Men det er i hvert fald en klassisk øvelse, om ikke andet. Så værsgo. Læn dig frem. Gå dine hænder frem. Find planken. Om du så står på dine tær, eller du kommer ned på knæene. Det bestemmer du. Holder den lige et øjeblik.
Går hænderne tilbage. Det gør vi en gang til. Går fremad. Dut. Den her gang. Foden ud og hjem. Modsatte fod ud hjem. Og så kører du lige et par gange. 4. 3. 2. 1. Og så er det hænderne tilbage. Og det der med benene kan du selvfølgelig gøre ned på knæene også. Prøv igen. Og vi kører fod ud. Yep. Ud. Yep. Ud. Yes. 4. 3. 2. Og 1. Og tilbage. Lunges. Yeah, yeah, yeah. Ned. Vi tager 6 sænk, så det var den første. Jeg håber, du er med. 5. 4. Ikke for hurtige bevægelser. 3. 2. Sidste. Skifter. Rundt. For lige lukket hoften. Og ned. Løft. 5. 4. 3. Ja. Og så skal vi ellers i gang med det, jeg kalder old school øvelse. Vi starter med squat. Vægtstangen med, så ligger du på toppen af skuldrene. Håndvægtene. Jeg tror faktisk, jeg prøver at lægge dem herop. Se om jeg kan undgå det. Hov, vi skal ikke se mig. Jeg lægger dem her på toppen af skuldrene. Kuk. Jeg håber ikke, det hiver for meget i mikrofonen. Gør klar. Ja, det hjælper så ikke så meget. Op og læg vægten der, hvor det giver mening. Klar til at squatte. Tager lidt ud af, og så kører vi altså cirka de der 12-14 gentagelser. Så ned og sidde. Og derfor skal vægten være tung. Og ikke for hurtigt. Ja. Og nu kan vi prøve måske at høre lidt til beatet musikken. Ellers kan du følge mig i mine bevægelser. Vi kan prøve at køre ned her. Ned. 2. Løft. 2. Ned. Lidt hurtigt i beatet. Sætter tempoet lidt ned. Vi er tæt på at være der, så det her. Lårene, ballerne. Vi tager 4 nu. Og dybden tæller selvfølgelig her. Men mest faktisk vil jeg sige, den vægt du har på. Så få nu tung vægt på, hvis du har det. Og den sidste. Så skal du have vægten med, så er det dødløfter. Det er en klassiker. Det går godt med mine ting i dag. Du skal have fat i vægten foran dig. Når jeg lærer at introducere den her, så er der i hvert fald altid et par stykker for et hold, der læner sig frem sådan der. Prøv lige at kigge ind i dit eget spejl. Hvis du har sådan et, skuldrene skal tilbage, pres dem lige tilbage. Og så læner du simpelthen frem. Ned her. Og løft. Og alle kommer, rigtig mange kommer også til at bøje meget knæene. Så det ser sådan her ud. Hvis du strækker benene, så får du mere fat på bagsiden. Træk skulderbladene sammen, når du læner dig frem. Og ikke overstrække knæene, men prøv at strække dem lange, uden at lave fibersprængninger. Ned omkring skinnebenene, eller lige frem, hvis haserne er rimelig, eller meget smidige faktisk, så kommer du måske helt ned til skosnørene. Så er de godt nok også smidige bagpå, vil jeg sige. Spænder i maven, spænder i ryggen, forestiller korsettet spændt op om dig. Og 4 nu. Korsettet gælder også skuldrene. Du har en strop, der trækker skuldrene tilbage, når du læner dig frem. Og jeg er i gang med den sidste. Så kan du lægge din vægt. Og så finder vi
maven, og så vender vi tilbage til vores squat igen. Så det er det, jeg vil kalde old school. Det hedder... det har jeg glemt, hvad det hedder lige nu. Det kommer. Hjernen skal lige være med. Kender det ikke det? I ved godt, hvad det er, men jeg har glemt det. Yes, reverse crunch med et crunch, så er den, jeg kalder muslingen. Løft op. Krummer sammen. Mere intens. Stræk længde på benene. Ikke så intens. Bare fødder ned i retning af gulvet. Som jeg gjorde der. Og selvfølgelig kan du vælge at holde hovedet svævende op fra måtten. Hold spændingen flad i maven. Oh yeah! Come on! Når vi nu tager de her old school øvelser, så håber jeg, at du giver dig helt ind i øvelsen. Virkelig får skabt den her længde. Og får brugt musklerne så effektivt, som du kan. Træn nu! Yes, værsgo. Værsgo, ser jeg bare. Det var kort træning for nu. Så er det squat, forfra, dødløft og maveøvelse. Så gør dig klar. På den ene eller anden måde. Okay. Så jeg fik det til engelsk, så skulle jeg faktisk have noget mere vægt på. Nå, anyway, det bliver ikke i dag. Okay. Er du klar derude, cyberspace? Here we go. Ned. Og løft. Sænker dig rigtig godt ned i dybden. Nu har jeg lidt mere bredde på, end jeg måske ville pleje. Og det er sådan set også fint nok, så det er så det, vi kan variere med, hvis det ikke skal være helt kedeligt old school. Det kan være at have lidt mere bredde på. Godt ned og sidde. Og hvad er det, jeg plejer at sige? Sid lige ned imellem dine ben, ikke? Så husk mere bredde på, eller tæerne længere ud af. Behøver ikke at være voldsomt bredt. Mere fat på inderside af lårene. Lidt mere på ydersiden af ballerne. Og det er ikke kun for at forestille bagsiden. Groft sagt. Sidste fire. Kommer ned i dybden. Sidste. Så har vi dødløften igen. Strakte arme. Skynd dig at skifte vægtene. Det er jo så fordelen ved online. Du kan lige pause skærmen, ikke? Og skifte vægt. Til mere. Eller mindre, hvis du har noget med ryggen. Vægten skal være foran, og det er nemmere med en dækstang. Hvis du har den som jeg, så ryger den sådan lidt bagved en gang imellem. Men ikke, når vi læner os frem. Skuldrene tilbage, hoftebredde mellem fødderne. Læn dig frem. Og op igen. Du har den. Ned. Forestil dig elastikken på bagsiden af benene. I fortsætter, mens jeg lige lægger vægten i. Skal bare fortsætte med at kigge på skærmen måske. Elastik, der sidder her på ballen, går helt ned under knæet. Når du står op her, så er den sådan stram, uden at være stram. Når du læner frem, så trækker du elastikken lang. Det du kan mærke her. Åh, nu bliver den rigtig lang, den kommer ned her. Ah, ikke? Og så når vi er kort, så kort ved, så siger vi, så er muskler, nu skal I tage fat. Korte, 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 korte. Og det er det, der trækker dig op igen, okay? Længden, det er noget andet, der trækker ned. Det er forsiden, der trækker ned. Hvorfor kan vi så ikke mærke forsiden? Nogen bud? Jeg vil ikke mærke forsiden så meget, som jeg kan bagsiden. Men det er jo fordi, det er tyngdekraften, ikke? Vi holder nærmere lidt igen her. Fordi hvis vi bare stod her og gav slip, så ville vi jo daske forover. Nå.
Og nu har jeg snakket en del, så jeg tænker, at du også har fået taget nogle dødløft efterhånden. Så jeg tog igen. Spænd i maven, skuldrene tilbage. Og når vi nu vender, kommer tilbage til metaforen med elastikken, så kan vi også snakke om den heromme. Den kommer tilbage til. Maveøvelse. Nej, hvor har jeg lyst til at tage en anden øvelse. Selvom jeg tænker, at jeg skal prøve at gøre det meget ensartet i dag. Kan ikke helt finde ud af det, må jeg bare sige. Så jeg laver det lidt om her. Hvis du gerne vil have den der, vi har før, så gør du det. Ellers så strækker du benene, kører hovedet op, holder lige hovedet, strækker et ben. Op og tilbage på plads, ned, op. Modsatte ben, sjovt nok. Så ind med maven. Det er det fede ved den her. Jeg kan mærke, at jeg får suget godt ind. Så når man er sådan i statisk her. Here we go. Jeg ved, du kan. Løft hovedet højt. Albuerne ud til siden. Og lad være med at gå ud ligesom musikken, men fortsæt. Tag fire nu. Løft helt op. Spænd ind. Stræk benet. Hovedet ned. Op. En til på hver side. Og så tager vi så et nyt pas. Nu fandt jeg ordet. Ha! Supersæt. Det var det ord, jeg ledte efter. Det hedder supersæt, det vi har gang i. Så blev du så meget klogere. Supersæt er altså der, hvor vi har to, tre, ikke altså en øvelse, men gentager efter hinanden. Så jeg skal have en tår vand, og så skal vi have en ny en ind i skuldrene. Så du finder din vægt. Og det må gerne være tung. Starter nemlig herop. Skal se, om jeg undgår at komme helt ud af skærmen. Løfter vægten op. Og ned stopper ved skulderhøjde med albuerne. Og her tager vi ikke så mange. Jeg håber, din vægt er rigtig tung. Så 12. Ret ryggen 11. Så stå. Lidt bøjet knæ. 10. Albuerne ved skuldrene. 9. 8. 7. Hold igen på vejen ned. 6. Også mærke måske bagsiden af ryggen her er med. 5. 4. 3. 2. 1. Så er det mere forsiden af armene. Nu vil jeg have vægten med. Vender vi tilbage til benene bagefter. Biceps curl. Klassiker øvelse op her. Og ned og strække armene igen. Kører du fordelt lige, altså op langsomt og ned langsomt, så fanger du altså også, hvad man siger, bagsiden, for den holder igen. Så det ikke dasker ned af på tyngdekraften. Så løft. Op, forsiden. Kort. Elastikken bliver kort. Hvis vi snakker bicepsen, elastikken bliver lang. Til gengæld bliver tricepsen kortere. Kom. Jo lettere vægt du har, jo mere vigtigt er det, du får spændt igen. Også tænker i, hvordan dine skuldre er. For de hænger så godt tilbage her, eller hænger de her fremme, når du laver noget. Det er sådan en skidt idé at øve dårlig postitur. 4 igen. Løft. Ja, kom så. Jeg vil gerne have det niver lidt nu. Niver lidt, ikke? Måske bare lidt, men eller rigtig meget. Jeg har i hvert fald godt fat på de her, kan jeg mærke. Det er også noget, jeg ikke får trænet så meget, når jeg er ude at rejse, som I måske ved. Bicepsen, den er lidt svær at træne.
hvis man ikke har vægt. Håber I så videoen med sandsækkene? De er et hit. Sandsække, køb dem. Hvis du skal ud og rejse, det er altså en god investering, og de kan holde i mange, mange år. Jeg tror, mine har... I hvert fald 10 år. Virkelig, det er vildt. Og så er den der taske, der fik jeg så ikke vist. Den kommer på et andet tidspunkt. Den er også rimelig cool, altså, til at træne med. Som jeg siger, jeg tror, jeg skal lave en udendørs træning med det, fordi jeg er ikke sikker på, at der ryger altid lidt sand ud, at det er fedt at have herinde. Vi starter med ryggen. Hænderne samles. Panden oven på hænderne. Løfter op. Trækker armene ud til siden. Bøjer albuerne ind til midten og ned. Her starter du. Og så er det spørgsmålet, om du tager benene med også. Simpelthen bare løfter benene op. Samtidig med, at du altså kører armene ud til siden. Så det er den ekstra variant. Nu sagde jeg benene, det får du så som den fjerde, så her har vi 4 øvelser i vores supersæt. Vi tager 5. Løft ordentligt op. Hold dig igen vejen ned. 4. 3. 2. En. Vend dig rundt. Nu er jeg hernede. Ben og baller her. Velkommen til at køre endnu mere old school, simpelthen med vægtstang. Hvis du har sådan en her, bare sænk op og ned. Hvis jeg havde en vægtstang, så ville jeg helt klart bruge det også en gang imellem. Når man ikke har en vægtstang, håndvægten er ikke helt så god her. Så kan vi gøre det på den her måde. Albuerne ned. Løft hoften, og selvfølgelig kan du bare sænke og løfte. Men dem af jer, der har trænet med mig længe, I ved, man kan også smide ben i vejret. Og gør det sådan her. Højre ben i vejret, lad os sige det. Højre ben i vejret. Sænk og løft. Vi tager 8. 7 tæller i bunden. 6. 5. Hold hoften vandret. 4. 3. 2. Og en. Vi skal have den anden side også her. Og jeg er så oplagt at skifte side, når vi kommer til den igen. Men nej, vi skal nemlig have rigtig godt fat på bagdelen. Kan I ikke mærke, at vi trænger til det i dag? Den her fælles energi. I kan mærke, det er også en manipuleret total. I kan mærke, hvor meget I har brug for balletræning i dag. Rygtræning. Okay, venstre ben i vejret. Here we go. Og det var sådan, nu skal jeg nok holde øje med sådan cirka mange, vi tager. Ikke? Du kører stille og roligt her. Det var sådan på et tidspunkt, da jeg havde meniskskade, det har jeg sådan stadigvæk, men da jeg fik den, der var min haser på den ene side ikke så effektiv, og det kan jeg faktisk indimellem mærke, at der er forskel på bagsiden her på benene. Måske kan du også, hvis du har haft et eller andet, der gør noget skader. Vi tager 5. 4. Løft. 3. 2. 1. Shake it out. Op og stå. Skulderpres. Round 2. Skal lige tage mig sammen. Kender I det? Vi starter på toppen. Vend din vægt sådan her, hvis du har den. Hvis du kan se det. Og så kører vi ellers ned.
Og du er velkommen til at kigge på dine arme, og så nogenlunde tjekke højre og venstre side. Cirka samme antal siden sidst. Jeg gider bare ikke tælle ned hele vejen, så bare følg mig i tempoet. Syv. Seks. Begynder det at koste noget her. Fem. Fire. Spænd maven. Ret ryggen op. Bækkenbunden. Tre. 2. En løft. Ja. Lige til max. Det er godt. Det er sådan, det skal være. Biceps curl. Og det er sådan, hvis din vægt er simpelthen for tung til det her, og du ikke helt kan følge med her, så tag en ad gangen. Så hellere kør for tung vægt. Ikke sådan, du får skader, vel? Men altså sådan lidt så tung vægt, så tager du bare køre en ad gangen, så den ene arm lige får pause. Der kan man som regel lidt mere. Løft. Hold igen. Ret dig op. Kom så. God teknik. Læg mærke til, hvad for en arm du skal fokusere mest på, for at få den til at rette ind, om man så må sige. Vi tager 4. 3. Kom så. 2. Du har det, jeg ved det. 1. Ned på maven. Ryg øvelse. Og igen. Og jeg sagde før, kan ikke helt altid bare køre det samme. Det er simpelthen indbygget i mig, at forandring, det er godt. Så derfor så kan jeg ikke være med at forandre. Hvis du gerne vil køre den, vi lavede før, og op ud til siden, så du bare ved, hvad du skal. Og så, helt klasse, så gør det. Ellers så laver vi det sådan her. Starter på albuerne. Kom op på dine hænder. Følg så på planken her på knæene, ikke? Kommer ned på albuerne. Videre ned. Og så tager du den der, vi lavede før. Nu bøjede jeg knæene, men gerne strække dine ben. Okay? Ned med albuerne. Løft op. Op på hænder. Ned på albuer. Sænk dig ned. Løft op. Up. I think you know what to do. Hold du spændingen i maven. Hold bækkenet rimeligt ro. Og lad være med at kigge ind på maven. Kig heller en lille smule frem. Og kør. Så når jeg snakkede før om elastikken mellem skulderbladene, så er det den elastik, der tit bliver rigtig slap, når vi sidder meget med en skærm. Og derfor har jeg rigtig meget fokus på typisk skuldrene og skulderbladene. Og få styrket det sidste gang, hvis du er med mig her. Du vender dig rundt. Stort set det samme som før, bortset fra, du tager højre ben, knækker benet over, skulle jeg til at sige, lægger anklen der. Nu skal jeg lige se, om hele min fod er inde på måtten. Jamen, så er nogen, der ligger sådan halvt ude. Jeg foreslår, at du vælger det ene eller andet, så du er sikker på, at din fod er ordentligt funderet. Enten på gulvet eller på måtten. Løft op. Det her højre ben, det er passivt. Det skaber bare tyngde. Vi skal stoppe væk, hvis vi står skævt. Men hoften er vandret. Du kan tage fat på din egen hofte og mærke.
Og så kører vi ellers ned. Og løfter helt op. Yes. Så det kun er venstre balle, der er i sving. Jeg vil sige, højre stabiliserer en lille smule, men that's it. Kan du vurdere, om det er hårdere eller lettere? Jeg må måske sige, at det er lidt lettere, fordi at noget af tyngden af benet hviler. Okay? Hvis du har det her, så bærer du hele vægten af benet på højre, på venstre. Og nu har vi lidt af vægten lagt på venstre her, så måske lidt lettere at tage de sidste to. Sådan. Shake it out. Få fat den anden side. Få benet til at slappe af. Det var noget interessant musik, vi har kørt lige der. Jeg håber, I kan høre mig. Jeg har lidt højere, end jeg plejer. Måske ned to. Det er lidt svært for mig helt at vurdere altid, hvor højt det er. Men nu prøver vi her. Modsatte side. Højre ben står for arbejdet. Nyd det. Nyd det. Og virkelig, virkelig giv den gas her. Kør på. Ja, jeg ved, du kan. Vi tager fire. Jeg løfter op, tæller i bunden. Tre. Ja, ja, ja. To. Den sidste ned og op. Og så kan du ellers komme ned og lige løsne op. Vi uist es. Ja. Tiden går. Lad os tage en maveøvelse, nu vi ligger så godt for det. Jeg skal dog have en vægt med. Og det er endnu en klassiker sit-ups. Så en vægt. Hvis den er rigtig let, så tager du to vægte med. Og holder dem på den ene eller anden ved med hænderne, ikke? Yes. Vægten op over hovedet, knæene bøjet, som jeg har her. Kommer hele vejen op og sidde. Lad os da lige tage et Russian twist med. Og så ruller du ned igen. Vægten op over hovedet. Ryg for ryg. Kom op og sidde. Tag dig god tid. Twist. Dårlige rygge. Kan måske bare køre op og ned. Der er også indimellem nogen, der siger til mig, at de har lidt ondt i halebenet. Det er derfor så svært at sidde og lave sådan noget som det her. Er det tilfældet, så læg dig ned og lav f.eks. reverse crunch eller cykeltur. Alt hvad der gør, du bare ligger på ryggen. Behøver ikke at variere helt crazy meget. Det er altid godt med variation, som I ved. Men selvfølgelig ikke, hvis det gør ondt. Det er klart. Det, der er så godt ved den her, er jo, at vi får fat. Også på armene. Også her. Efter den her kører vi lunges. You can do it. Lige den sidste gang. Sådan der. Så er det op at stå. Og endnu en tår vand. Hvis du er et sted, der er varmt, så håber jeg, at du har drukket lidt mere, end jeg har her. Jeg lovede lunges, og lunges, det er det, du får. Så. Spænd dine skiver. Og så kan vi jo starte med venstre fod fremme, højre ben tilbage. Op og ned. Old school. Mere old school bliver det ikke. Ikke andet end op og ned. Jeg har vægt med for at gøre det tungt nok. Udfordre mine ben og mine baller nok. Så ned.
Og gæt, hvor elastikken skal strammes henne. Er selvfølgelig i benene, ikke? Det er der med muskler, jeg bruger musklerne. Men også bag skulderbladene, når du har noget vægt. Klem lige skulderbladene lidt sammen. Og send nu dit bagerste knæ ned. Og lige finde gulvet, så du får dybden på. 90 grader i knæene. Så herned. Og løfte, ikke? Det er det, vi går efter. Vi kan følge beatet, tror jeg. Ned. 2. Ja, det kan vi. Ej, det er dejligt. Ned. 2. Op. Så kører vi. 5. 4. Ja, lidt langsom beat, men det er godt. 3. Skub igennem forreste. Hæl. 2. Sidste gang. Helt ned. Sing hallelujah. Værsgo. Skift ben, skulderen tilbage. Træk vejret dybt ind. Og så kører du ned. Og løft. Og hvis du kan mærke, at dine arme de er bare sådan, kan jeg ikke mere, så slik vægten herop. Det skal ikke være fingrene, der begrænser din lunge. Kapacitet her. Og ned. Og løft. Altid sværere på det andet ben, men det tager vi med. Med et smil. Ned i dybden. 5. 4. Begynder jeg at blive forpustet. 3. Og det betyder bare, at musklerne bliver brugt, ikke? Så det er fint. 2. Sidste gang. 1. Læg du vægten ned. Ej, vi når kun det her fine supersæt. En gang igennem. Altså maveøvelsen. Og så lunge igen. Se, det var det der med, at ikke at variere. Du kan lave præcis det samme som før, men da vi ikke har fanget tricepsen, bagsiden af armen, sådan direkte, så vil jeg invitere dig til at komme op og sidde. Kickback. Løft op. Og ned igen. Okay? Og hvis du har to vægte med, så kan du køre med dem sådan her. Det kan være, jeg skal prøve med to. Bare lige og se, om jeg dør af det. Jeg tror ikke, det er så tung. Jeg kan ikke tage vægten om bag hovedet her. Det er også okay. Man er rigtig tung vægt med. Men samme princip. Jeg giver op. Jeg tager en af vægt. Det er også okay. Altså kende sine begrænsninger. Jeg ved, jeg skal passe på min albue. Jeg kan ikke genkende den, at hvis man er vant til at træne i hvert fald, man kan godt have lyst til så lige at se. Kan jeg ikke lide? Og det er også godt at have den lyst. Men nogle gange, så er nogen af os godt af at bremse op, så alting ikke bliver, jeg skal lige have lidt ekstra. Jeg skal lige have lidt ekstra. Og jeg ved godt, at vi er to menneskearter. Der er den menneskeart, der er, jeg tror, mest normal. Det er den, der ikke rigtig orker at træne. Gør det, og det kan måske også synes, det er fornøjeligt nok. Eller bare synes, det er sindssygt hårdt, men gør det alligevel. Og så er der den måske lidt sjældne race, som jeg nok tilhører lidt. Der faktisk synes, det er super fedt at træne. Er der så dage, hvor man ikke gider? Ja, selvfølgelig er der det. Ikke selvfølgelig er der det. Men generelt, hvis jeg ikke får trænet, ikke hver dag. Det gør jeg ikke. Jeg træner ikke hver dag. Det bliver for meget. Så kan jeg mærke, jeg har så lyst til at lige bruge kroppen og mærke den der energi i kroppen og det der velbefindende, man får bagefter. Det er så fedt. Værsgo. Bare ligge. Så. Og det er også noget med at vende kroppen til det. Det der med at sige, den kommer faktisk til at være lidt afhængig af det der rush, man får. Og det er rigtig godt.
at det kan blive for meget. Det er jo så, det er så den anden side, men for mange af os, der er for lidt måske mere problemet end for meget. Så. Nå. I kender mig, jeg snakker bare. Lunches. Slutter af med en enkelt maveøvelse, og så er det simpelthen igennem dagens program. Det var så old school. Super set. Starter modsatte først. Før starter vi med højre ben frem. Nu har vi højre ben tilbage. Lunges. Ned. Og løft. Skulderen tilbage. Armentusiasterne må da frygtelig gerne lige tage en biceps curl med, hvis det nu skulle være. Jeg ved ikke, om jeg er armentusiast. Men jeg kan godt lige klare nogen her. Gør hele øvelsen lidt hårdere, synes jeg. Ned. Og løft. Hele forreste fod er plantet. Undgå at falde ind på svangen. Hverken når du sænker ned eller løfter op. To tilbage. Mærker du ballen? Venstre balle. Yes, hvis du gør, så er det super fedt. Skift. Dyb vejrtrækning, så du får luft nok. Ned. To. Og løft. To. Down. Ja. Kom, skub igennem hælen. Ja, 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 ja. Vi har ikke givet op endnu. For vi giver ikke op. Vi kæmper. Her. En fredsommelig kamp med eller uden biceps curl. Nu forsvinder musikken, kan jeg være. Men vi tager 5. 4 uden at sætte tempoet op. 3. 2. 1. Maveøvelse. Så smid dig ned på ryggen. Last thing we do. Last thing, thing we do. Det er cirklerne. Den kan jeg ikke lige forklare om, den old school. Men du kan bøje dine knæ, gør det lettere. Du kan lade være med at lave cirklerne så store. Armen ud til siden. Og cirkulere lidt. Med en meget fokuseret spænding i maven. Kan du lige forestille dig, at du er sådan en trykknap, I kender dem fra skjorter eller et eller andet, ikke? Sådan en trykknap. Prøv at forestille dig navlen som en trykknap. Du trykker den lige ind, så den sidder fast nærmest nede ved rygsøjlen, navlen. Uanset hvor dine ben er. Meget lettere selvfølgelig at holde trykket, når benene er lige op over hoften. End når de er hernede. Eller ude siderne. Kør den anden vej. Slap af i nakken. I skuldrene. Armene ligger for den, for lige at sikre sig, at du ikke dejser om på siderne. Tag to cirkler til. And then we call it the day. La la la. Ups. Og så vil jeg på bedste old school manér sige tak for nu. Af hjertet. På bedste old school manér minde om at like, subscribe, dele. Kommenter. Alle kommentarer, gode kommentarer, er simpelthen så velkommen. Det er sådan, hvis nogen kommenterer, det er jo den bedste anbefaling, en video kan få. Så tak fordi, at du lige skriver fed træning, fordi hvis der er andre, der går ind og ser, at nogen har skrevet fed træning, så kigger de herind. Det er jo ikke så dumt. Så tak for hjælpen på den måde. Ha' en fantastisk dag.